Jamen, nej, hjælp mig! Og jeg bruger en eller anden sniper, altså marksman, så jeg kan kun skyde én gang. Det skulle kigge på min skærm. Okay. Okay. What the fuck? Åh ja. Oh shit. Ah! Den bil faldt lige i hovedet af mig, bro. What? Jeg venter bare på politiet. Du kan ikke springe i bilen. Fuck, det er så sygt. Fuck, den her dør, den er smart. Der er et hoved, der flyver i luften frem den nye figur. Det flyver bare her i luften. What the fuck? Altså øjenbevægelser! Lige nu der Jace, de løber væk fra Jace. Faren går op og løber efter dem. Hvad fuck laver han? What the fuck? Vi kører politiet over. Ja. se. Holy fuck, der er kaos. Der er en, der bugger ind ved døren. Han Der er bugger ved meget døren. kaos her. Han klemte ham der. Nu kommer han ud. Kom ind i bilen. Nej! What the fuck? What the fuck? Hvad? Nu kan folk ikke komme forbi. Hvor har du set bilen, den kunne ud i vandet? Hvad? What the fuck? Okay. Holy shit, der er en anden, der fløj der. Jeg skal tage min missil, men jeg kan ikke tage skyder. Den er tung. Det er jeg ved om den kan... Oh shit! Den bugger ind i mig, den der. Hvad? Jeg dør bare, når man lander deroppe. Jeg kom derop! Jeg har op! What? Jeg fucker, jeg er oppe i huset. Fuck nu. Jeg er deroppe. Og nu er jeg oppe i huset, jeg kan se igennem alt. Du fløj det. Jeg er i huset! Løber rundt om i hele huset. What the fuck? Jeg vil også gerne op i huset. Jeg kan se igennem, hvad der er herinde. Jeg løber rundt herinde. Jeg kan se opgangen, hvad der er herinde. What? Jeg dør bare hver gang. Nu falder jeg igennem jorden! Jeg kan se hele mappet nu. Og nu lander den i huset og død. Og nu falder jeg ned i jorden igen. Det var ingen problem. Som er dejligt. Jeg blev Tommy, prøv at se, hvad jeg kigger på. Lige om lidt, der er det render. Så. Yes. Oh shit, jeg kan have sådan en gas. Okay, åbenbart ikke. Jeg vil bare fucking holde røven. Fuck, jeg smadrede bilen langt væk. Jeg kan huske Mille, og det er min hund. Den lille, og så Malou, det er min store hund. Alle, der er 3 hunde. De står bare og glor på mig. Ja. For du står igennem jorden. Prøv at se den her lille sten her. Du er den. Det tror jeg. Ja, det er sådan. Fuck det er underligt. Hvad er det, hvad fuck er det her? Fuck, man. Der er en eller anden ting her, vi kan. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad var kønne i mig? Jeg reddede dig, din spasser. Jeg ved ikke. Kigge i toilettet.
Jeg hader det her. Ja, se. Wow! Nej, din fucking homo! Thias! Hvad sker der med din tank? Det er bare en god stemme. Ja, det gør det. They shouldn't be here, Jeg er næsten Jason. nødt til at åbne døren for dem. Jason. Kunne du høre det der? Jeg kan ikke høre det, nej. Shut you! Og chef, hvad laver de dernede? Den bokkede jo i jorden, og det muligt. Yeah, boy. Nå, hvad? Du spawner væk! Du spawner væk! Så når jeg gør sådan her, nu rammer den i stedet for dig. Shit! What the fuck sker der med din brænde? Hvad sker der med den? Hvad sker der med den? Hvad sker der? Slå ham ind til vores våben gik i stykker. Begge vores våben gik i stykker. Jeg kan ikke bruge det. Ikke noget ved mig. Pludselig kan de ikke lige fuck af. De kan ikke at ramme. Det ser godt nok Lis. mærkeligt ud. Jeg ved ikke. Jeg skal også lige komme. What the fuck, en bukke lige over. Nu er der raid derovre, Først. der bare ligger. What the fuck? Hvad så? Det er 425. Spin me. Oh, what the fuck, det står på min... Hvad? What the fuck? I'm saying bye to all the lies and all the times you tried saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulate. Vi dræbte hinanden. Jeg ved ikke, hvor jeg skal med det. Holy shit, man. Okay, jeg skal fucking kravle det her op. Jeg har lige Hvorfor er der fundet sand? Hvorfor er der sand, der flyver i luften? Hvorfor det? Hvorfor er der en person, der står igennem ubåden? What the fuck, han står bare der? Hvad fanden er det der? Motorcykel, den er levende. Min motorcykel er levende. What? Vi kan prøve med ham her. Se hvad der sker med ham. Han svæver bare ned. Hans arme, de Fuck, det ser underligt ud. Den der side, han der på. Der var politimand! Det var jeg sikkert. Ikke jeg. Okay, den lort henne. Jeg kommer bare med dig til at... Ja! Ham den anden, han vil gerne med. Kør ham over. Det er godt, det der. Et år, det er åbenbart 31 millioner 500... Det er 10 hele natten. Ups. What the fuck? Hvad Jeg fløj. sker der? Så nu har jeg gemt det. Hold kæft, du er lille! Nå, det er til, du går... Du var der i jorden. Holy fuck! Jeg tog skade af det der! Jeg døde til et svin! Jeg døde til et svin! Holy shit! Jeg har mit værelse. Det var du god til. Holy Hvad? Hvad skete der? Du fløj bare! Jeg var skudt op i luften! Blom på bunden. Der er smadret et træ, så... Og der er smadret endnu et træ. Holy fucking shit! Fuck! Hvad sker der? Hvad sker der? Jeg døde. Med dig. Nej! Cheers. Holy fuck! Og små, den flyver lidt. Jeg blev skubbet op din. Oh shit.
Jeg vil gerne ind, tak. What? Ja, som du kan slipperne på, men så kan jeg komme ind. De sprang dit hjul, bro. Du dræbte mig lige. Jeg dræbte dig ikke. Du bakkede ind i mig. Så jeg spam kryds, og der stod du dræbte mig. Så skal du smadre et lige på bunden. Holy motherfucker. What the fuck? Fuck, gå du væk fra mig, din fede sutter. Jeg prøver bare at komme væk fra ham der, så kommer han bare ud for hjørnet. Det er så skadet det. What the fuck? What the fuck? Yeah, boy. Oh, okay, what the... Okay. Hvor er jeg fløj? Hvor er du henne? What the Jeg er fuck? helt... Holy fucking shit, Hvad sker der for det der træ der? Hvad sker der for det træ der? What the fuck? What the fuck? Der er en, der stjæler. Fuck, det så mærkeligt ud. Jeg sidder bare sådan der her og bare tæller. Ja. Fuck, du har meget blod på din kind. Der er en fed ting også. Holy shit! Det må man også sige. Hvad sker der med det træ? Det er sådan en fucking højle mark, hvad sker der? Det gider bare ikke at følge med. En player. Holy shit. Okay. Hvad? Ham han bevæger sig. Et lige. Føj, han bevæger sig. Ad. Og ned, for du gik over til mig med dem. Jeg stod bare på min hest væk og det. Jeg dør. What the fuck, det var mærkeligt. Nej, han døde ikke. Det skete der lige der. Bare billeder til tænker, kan man slå folk ned med? Jeg løb ind i en, men det virkede ikke. Han havde mark på cheater. Du holder den meget mærkeligt, holy shit. Jeg står på en stol. Oh yeah. Solen. Jeg står på en stol. Prøv så bare benzin der er der. Det er partyet jo. Jeg skal prøve at... Hallo? Du tog den bare op. Oh shit, der fløj lige på. Det så jeg. Fuck, det så sygt ud, det Det så vanvittigt fedt ud. What? Han kunne ikke... Han sigtede ikke engang på mig. Holy shit. Der er nogen, der bygger op derovre. Holy shit. Holy shit. Fuck, det der, det fløj langt. Ja. Jeg kan da høre sig fra mig. What the fuck? Jeg er lige her, Mathias. Jeg er lige her. Det er helvede. Oh, what?